God eftermiddag. Lille ekstra video. Varmen er kommet igen. Jeg er nødt til at starte mit kamera sådan her, fordi SD-kortet driller mig. Skål. Jeg har lige lavet to videoer med mit vægttab. Jeg er nødt til at holde øje med min vægt igen nu. Jeg er over 130 kilo, så hvis jeg får lyst til en pose chips, så må jeg altså lige tænke på det her. Så det er altså slut med chips og sådan noget. Nej, jeg har lige vejet mig i dag, men jeg har altså også et stort kamera i hånden her. 133 kilo. Så hvis jeg lige er nede i Lidl, jeg får lyst til, det kunne være dejligt med en pose chips og osterej og et eller andet der, så må jeg lige tænke på det. Så er det nok bedre at være. Men den der lommer varme er kommet igen, så den varme er jo ikke forsvundet. I hvert fald ikke i min lejlighed. Jeg er sådan 27 grader nu, kommer der sikkert op på 28 også. Men det er jo midt på sommer, det er jo fint nok. Så man skal så bare ikke være inde i en lille lejlighed, man skal selvfølgelig være udenfor. Hvor det lufter lidt og er skyggen og sådan noget. Jeg laver ikke noget varm mad eller noget, der jo render rundt her i sådan lejlighed, der er mellem 25 og 31 grader døgnet rundt, jo. Så der er jo ikke sådan varm mad, jeg har allermest lyst til. Jeg har mest lyst til noget køligt. Men på fredag, på torsdag aften, vil jeg lige tage en par kolde svinkoteletter op her. Som ligger her, det gør vi torsdag morgen aften. Så vi den op, så laver den med ris. Så vi spiser bare begge svinkoteletterne, fordi der er det brun sovs til. Så... Men jeg kan godt tænke mig, at jeg har en nyt spil, der hedder U-Boat, som jeg prøver med computeren. Den crasher hele tiden. Jeg crashede 5 gange nu. Den er kogende varme her, den er så brændende varme her. Det kan jeg se, når den... Ja, nu er der noget, der åbner her, mit gaming center her. Nu skal jeg lukke ned igen, men der kan jeg sætte blazeren op. Man kan putte blazeren op her. Det skal vi ikke her. Jeg ved ikke, hvorfor alt det der åbner op nu. Jeg kommer til at trykke på et eller andet her. Men jeg læser ikke. Jeg vil godt have læst nogle flere af de der tegneserier, men jeg gider ikke sidde med lukkede døre og vinduer. Og sidde og læse i 28 graders varme. Jeg gider ikke må vente til vejret skifter. Jeg må vente, jamen det kan jo være flere måneder jo.